Hvor vi jo brug på de bagerste rækker. Okay. Det vil sige, det er, at nu kører Jens cirka 40 minutter. Eller hvor meget det nu er, så er det lidt spørgetime, ikke, bagefter. Og så går vi jo cirka om en time op på terrasse og spiser dem, der vil deroppe og spise. Som vi snakker i morgen, så var en 12 stykker, måske flere nu. Og så kører du videre i aften, ikke? Jo. Klokken, kan du huske det? Nej. Men. Men. Okay. Men det står i programmet, og alle ved programmet, dem der er lige nyankomne, hvis programmet, I tager den nye verdenskultur, der ligger derude, der er programmet inde på midtersiden. Rasmus og Fortsat det er. Ja, så er det derinde på midten. Og det er tryk for halvanden måned siden. Jeg kan ikke nå det på 40 minutter. Så vi giver en hånd til Jens. Kom og træt af det. I midtertid. Jeg oplever, at jeg snakker rigtig højt, men det er der nogle gange nogen, der ikke oplever, at jeg gør. Så I må sige til, hvis jeg ikke snakker højt nok. Hvad sagde du? Ja, jeg kan ikke sige det. Jeg kan ikke sige det på svensk. Den er god nok. Noget andet er, altså nu er indtil videre har det været på den måde, at der er blevet holdt foredrag, og så har der været spørgetime bagefter. Og det er jo også en fin måde at gøre det på, men altså, hvis I har nogle spørgsmål og nogle kommentarer undervejs, så må I altså også gerne stille det. Fordi nogle gange så glemmer man spørgsmålet tilbage efter, ikke? Men det skal selvfølgelig ikke være sådan, at vi forlader det her gang med at fortælle, for så bliver det simpelthen forvirrende. For mig i hvert fald. Det er godt. Altså det som jeg gør nu, det er, at jeg mere eller mindre prøver på, at her de første 40 minutter, at komme med den sidste udvidede forklaring på kristendommen, ifølge Martinus. Og så efter, og så i aften, så vil jeg prøve på at sige noget om sammenhængen mellem Guds primære bevidsthed og os, ja, det samspil, der er mellem os i udviklingen af kristendom. Så på den måde er det udmærket, at det er i to dele, kan man sige. Så vil jeg starte med at sige, at det er ikke Martinus selv, der har sagt, at han kom med en sidste udvidet forklaring på kristendom. Det synes jeg er vigtigt at få med. Det er min hypotese, for det er det, som jeg vil prøve på at argumentere for at vise, hvordan jeg er kommet frem til den hypotese, så kan I jo selv tage stilling til, om det lyder fornuftigt eller ikke lyder fornuftigt. Men det var i 70'erne, at denne forklaring kom, så kan man jo spørge sig selv, hvorfor Martinus til sidst skulle komme med en udvidet forklaring på kristendommen. Og der tænker jeg i forlængelse af det, som Jesu også talte om, så var det i den periode, hvor han besluttede at kalde sit værk for det tredje testamente. Er I ikke søde at tage gardinet ned, for vi kan ikke se... Det kan I ikke, for de spurgte nemlig før, og det er nemlig noget med lyset på Jes. Nå, no, okay. De kan ikke finde ud af, hvem der er Jes og Jens. Næste gang tager vi navneskilte på. Ja. Okay. Det er jo godt, Jes. Det er bedre. Vi sætter den langt. Er vi klar? Ja. Vi tager den i gang til. Spørgsmålet er jo, hvorfor skulle Martinus til sidst komme med en udvidet forklaring på kristendom? Og det gjorde han jo her i 70'erne, og det var jo den samme periode, han besluttede at kalde sit værk for det tredje testamente. Og det var også i samme periode, at Martinus sagde, at hans værk er den talsmand, den hellige ånd, der blev bebudet af Jesus, hvor Jesus sagde noget i retning af i Johannes kapitel 16:12. Jeg har meget mere at sige, men I kan ikke bære det nu. Så derfor så skal jeg sende ham sandhedens ånd i mit navn, der skal føre jer til hele sandheden. Og så synes jeg på en måde, det er logisk nok, at man har erklæret, at man har skrevet det sidste testament i kristendommen, altså kristendommens fuldkommengørelse. Og man siger, at dette testamente er et udtryk for den talsmand, den hellige ånd, der blev bebudet af Jesus, så synes jeg egentlig, det er meget logisk, at man forsøger at komme med en forklaring på, hvad denne kristendom er. Og jeg tænker, da jeg hørte Jesus foredrag, så tænker jeg måske, at det er nogenlunde det samme, der er sket med Martinus' forklaring af kristendom, at den har udbygget sig over tid, ligesom at han er blevet mere og mere klar over, han er blevet mere og mere klar omkring, at hans værk er det tredje testamente, og et udtryk for den talsmand, den hellige ånd.
Ja. Jeg har altid været så utrolig fascineret af det her citat. Det siger jo, i dette evige lys åbenbart ser for verden løsningen på livets største principper, og dermed kristendommens urokkelighed som lykkens og saligheds livsfundament og verdensalles eksistensbasis. Og i virkeligheden så er der to dele af det her citat. Den første del siger jo mere eller mindre, at kristendommen er livsmysteriets løsning, og det siger Martinus jo rigtig mange andre steder også, så det er der i virkeligheden ikke noget nyt i, eller han siger det i hvert fald mange andre gange også. Men den sidste del af citatet synes jeg er ganske speciel. Og jeg læser det op igen. Dermed kristendommens urokkelighed som lykkens og saligheds livsfundament og verdensalles eksistensbasis. Hvis kristendommen er verdensalles eksistensbasis, så kan verdensallet ikke eksistere uden kristendommen. Nej. Og hvis kristendommen er lykkens og saligheds livsfundament, så eksisterer lykken og saligheden ikke uden kristendommen. Og hvis jeg accepterer den analyse, så synes jeg, at det er helt klart, at det her, altså kristendom i denne her betydning er noget andet, end det vi har været vant til her på jordkloden, som en tro eller som en religion. Og det her, det er i øvrigt fra en prolog, Martinus skrev til Livets bog, som aldrig nogensinde er udkommet. Nu er jeg sådan lidt af en manuskriptnør, så jeg kunne ikke være med at tage det her med. Og det er fordi, det vi kan se her, det er den sidste del af citatet, som jeg i virkeligheden synes er den mest banebrydende. Den står her, lykkens og saligheds livsfundament og verdensalles eksistensbasis stadig med C. Men det vi kan se, det er, at det er skrevet med store bogstaver. Og det betyder sandsynligvis, at det er skrevet i 1980, efter at Rolf Elving købte Martinus en IBM-computer, fordi den kunne kun skrive med store bogstaver. Så derfor så tror jeg, at det her det er noget, der er skrevet i 1980. Det var måske lidt sidder. Jeg synes bare, det var meget sjovt. Nå, jamen, det er jo i hvert fald skrevet på to forskellige tidspunkter, den sætning, ikke? Som jo også har to forskellige dele, kan man sige. Ja, det var sådan i 70'erne, at Martinus han skrev på en introduktionsbog, han kaldte Det tredje testamente. Og denne introduktionsbog er aldrig udgivet i sin egen helhed, men den findes rundt omkring i den her bog, bogstaveligt talt, den intellektualiserede kristendom. Mm. I denne her introduktionsbog, der starter Martinus med en prolog, og så har han en del, han kalder det faktisk bare første del, den har ikke noget navn, og det er i denne første del, at der er 12 citater, som jeg vil gennemgå lige om lidt, som jeg synes meget klart viser, hvad Martinus mener, at kristendommen er. Og denne her første del er i denne her bog blevet til kapitel 3 under overskriften Den intellektuelle og den uintellektuelle kristendom, og det er altså ikke en overskrift, Martinus selv har skrevet. Det er også sådan, at de første tre stykker i originalmanuskriptet er taget ud, og første stykke er i virkeligheden dette citat fra Johannes evangeliet om sandhedens ånd. Og det, jeg tænker i virkeligheden, det at starte en bog med at sige, der siger han jo egentlig, at han er den sandhedens ånd, i den måde han starter bogen på ved at citere Johannes evangeliet, så det synes jeg i virkeligheden er et enormt stærkt udtryk. Men det har man altså ikke ønsket skulle være med. Nu skal jeg pege på det her. Kan I alle sammen se det her symbol, eller er det for lille, eller? Det er også det. Jeg kan ikke filmes. Det hvis vi nu prøver her, og I synes, det er... Så kan Bob pege det. Jeg kan følge med sådan en ekko. Okay. Og vi kender det uden alle bomber. Det gør de fleste er her. Det gør vi prøver. Nogle af det. Ja, det er så fint. Ja, så gør det. Nu kommer der er 12 citater i denne bog, der viser, hvad kristendom er, mere eller mindre. Dem vil jeg nu prøve at gennemgå. I det første citat, så siger han, kristendommen er ikke verdens frelse, og det der med frelse, det vender vi tilbage til, for han siger det hele tiden. Men derimod verdensaltets allerhøjeste og helligste livsepoke, hjemstedet for alle væsener, der er et med Gud. Og så siger han, vi skal blot endnu her tilføje, at kristendommen, som allerede nævnt, er livets allerhøjeste bevidsthed eller mentale tilstand, hvis udslag er kulminerende visdom og al kærlighed.
Så hvis kristendom er hjemsted for alle væsener, der er et med Gud, og det er den allerhøjeste bevidsthedstilstand, så må kristendommen jo være noget, der starter her, hvor vi får kosmisk bevidsthed. Og kristendommen må så være den bevidsthedstilstand, der befinder sig i det rigtige menneskerige, i visdomsriget, den guddommelige verden, salighedsriget, indtil vi på et eller andet tidspunkt igen mister vores kosmiske bevidsthed. Og så siger han, under begrebet kristendom forekommer den absolut allerhøjeste guddommelige livstilstand eller allerhøjeste oplevelses- og skabelsestilstand. Og vi ved jo, at når man er et med Gud, og man har kosmisk bevidsthed, så har man den allerhøjeste oplevelses- og skabelsestilstand. Så de tre citater hænger i virkeligheden meget godt sammen, tænker jeg. Så siger han, kristendommen i sin absolute renkultur er livets allerhøjeste bevidsthedstilstand. Altså igen, kristendommen er en bevidsthedstilstand. Altså hernede er det en religion og noget, man tror på, men for Martinus, som han beskriver den her, så er det en bevidsthedstilstand. Og den er et med guddommens bevidsthed, men den er ikke blot en højeste guddommelig bevidsthedstilstand, den er fundamentet for en lige så høj guddommelig af kærlighedens væremåde. Og selvfølgelig må den højeste bevidsthedstilstand i verdensalvet være lige med al kærlighed, ellers så ville facit ikke stemme. Den kan udelukkende kun tilegnes ved udvikling igennem det daglige livs oplevelser af ondt og godt. Det betyder jo så, at det er noget, vi gennem dyreriget udvikler, gennem det onde, vi gør, eller det dårlige, eller hvad onde, vi gør ved næsten, og hvor vi oplever konsekvenserne af det. Så kristendommen er i høj grad noget, man udvikler, og det er jo af kosmisk bevidsthed også noget, man udvikler, så de ting hænger ind også godt sammen. Så siger han, når man ringeagter kristendommen, mener den har udspillet sin rolle, gør man sig skyldig i en umodelig fejltagelse. Kristendommen kan umuligt forgå. Kristendommen er selve Guds bevidsthed, og dermed verdensalvets evige Guds ånd, sjæl og liv. Den er en evig selvstændig fortielse. Og det forstår jeg på den måde, at altså Martinus skelner mellem Guds primære og Guds sekundære bevidsthed, hvor Guds primære bevidsthed det her er de højere verdener, hvor man har kosmisk bevidsthed, og så Guds sekundære bevidsthed, det er særligt også hernede i dyreriget. Så på den måde er kristendommen en evig selvstændig fortielse. Den har ikke til opgave at frelse menneskene fra hverken det ene eller det andet. Men den udgør den altoverstrålende lysverden, der udgør det virkelig fuldkommen evige allerhøjeste liv. Denne livets allerhøjeste guddommelige lysverden omspænder hele verdensalvet. Og altså hovedsymbolet er jo stillet op i den tids- og rumdimensionelle verden, så det ene rige kommer efter det andet, ligesom man går i første, anden, tredje og fjerde klasse. Men det Martinus jo i virkeligheden siger, det er, at denne her Guds primære bevidsthed ligesom omspænder hele verdensalvet. Og det udgør alle levende væseners urokkelige og evige hjemsted. Det er også, når han siger igen og igen det der med hjemstedet. Og der er faktisk et citat ved rådsmøderne, hvor Martinus siger til de andre rådsmøder, altså I kommer, I når det ikke i løbet af et liv. Og så siger han bagefter, I har lang tid igen. til jeres livshjemsted. Ja. Så han var godt klar over, at rådsmøderne også hører hjemme. Denne lysosag, der udgør livets allerhøjeste paradis, eksisterer som en kombination af den evige guddoms almægtighed, al visdom og al kærlighed. Og hver gang jeg læser det her, den, specielt det her citat, så synes jeg, altså det er store ord. Ja. Så siger han, kristendommen er således som nævnt ikke verdens frelse, men den er Guds velsignelse i form af en gave, der gør væsenets bevidsthed og væremåde til Guds ånd strålevæld i de evige lysregioner, alt efter som Gud igennem væsenets karma, for det frigjort af djævelbevidsthed eller det onde. Så kristendommen er Guds velsignelse i form af en gave, der gør vores bevidsthed og væremåde til Guds ånd strålevæld. Kristendommen er rige. Det er livets eller hele verdens altes allerhøjeste livssfære.
Her eksisterer ikke nogen som helst anden manifestationsform end netop kulminerende al magt, al visdom og al kærlighed. Og sådan må vi jo nødvendigvis være. Dette er en guddommelig helligåndens stråleverden, der omgiver alle fysiske verdener i hele verdensalvet. Og det er en stråleverden, står der her, men det var det med, at han sagde, at det opspændte hele verdensalvet, et af de andre citater. I denne guddommelige stråleverden findes hjemsted for alle færdige mennesker i Guds billede efter hans lignelse. Altså, nu har jeg jo ganske vist lært de her citater rigtig mange gange, men jeg kan altså ikke komme frem til anden facit, end at kristendom i virkeligheden er kosmisk bevidsthed om bevidsthedstilstand. Jeg synes, han siger det på så mange forskellige måder, hvor han i virkeligheden siger det samme. Så skal vi se, så er der et til her. Man må således her komme til at forstå, at det levende væsen er en evig udødelig ånd, der ved sin evne til at tilknytte sig materien og danne organisme for sin livsoplevelse i de forskellige livsbetingede udviklingsstadier, ja, evighed kan blive ved med at være levende væsen med adgang til liv i Guds kulminerende strålevæld, det strålevæld, der er det virkelige himmerigs rige, det rige, som ikke er denne verden, men fik navnet kristendom efter verdensgenløseren Jesus Kristus, altså en indbygger for dette guddommelige højste rige, og så henviser han til testamentets hovedværker. Jeg ved ikke, om det er det tredje testament. Men altså, det er jo så det himmeriges rige, det er jo det paradis, som alle regioner jo i virkeligheden stræber efter. Jeg tror ikke, der er nogen region, der ikke stræber efter en anden tilstand, der ikke er der nu, men som kommer senere. Og kristendommen og Guds primære bevidsthed er altså det himmeriges rige, som ikke er af denne verden. Kristus bevidsthed i renkultur, således Guds gigantiske kærlighedsgave til mennesket, alt eftersom vi igennem sin karma bliver frigjort af djævelmentaliteten eller dets ukærlighed imod sin næste og for human bevidsthed. Denne udgør igen af kærlighedens begyndelse og dets vej til kosmisk bevidsthed, der fører til livet i det højeste, guddommelige, åndelige verden. Tro derfor ikke, at kristendom i sin renkultur er i forfald. Det er en evig, uforgængelig realitet. Og når den er evig uforgængelig, så det jo egentlig betyder, det er, at alle vi væsener, vi udvikler os jo ud af en af kristendommen. Men der vil jo altid være væsener, der er kristne eller befinder sig i Guds primære bevidsthed. Så på den måde er det en evig, uforgængelig realitet. Det er kun vores bevidsthed, der jo hele tiden ændrer sig. Der vil altid være en Guds primære bevidsthed. Kristus har ret der, hvor han siger, himlen og jorden skulle forgå, men mine ord skulle ingenlunde forgå. Jeg ved ikke, hvad han mener med det, men altså jordkloden kommer til at forgå, men Jesus ord kommer i og for sig aldrig til at forgå, da de er identisk med sandheden. Jeg skal jo så ikke kunne sige, om det er det, han mener. Så siger han, kristendom er den virkelig højeste og mest fuldkomne og dermed helligste livets verden bag den fysiske verden. Denne sidste verden rummer i sig selv ikke noget liv. Den består udelukkende af et uendeligt ocean af logisk dirigerede bevægelsesarter. Der findes således absolut ikke noget virkelig liv, virkelig levende på det fysiske plan. Det er noget mærkeligt noget at sige, ikke? Ja. Altså, for en umiddelbar betragtning. Det han siger jo, det er, at altså, vi sidder her, og vi synes, at vi er levende hver især, men i virkeligheden så er, siger han, at, og at det han mener, det er jo i virkeligheden, at det der er hernede, det er jo, det er jo redskaberne. Lige nu befinder vi os alle sammen i den åndelige verden. Vores jeg og vores overbevidsthed befinder sig i den åndelige verden, og det er igennem den åndelige verden, at vi oplever livet hernede. Vi er her slet ikke. Og det er jo i og for sig logisk nok. Det er meget, meget logisk, fordi hvis der nu fandt en atombombe, og vi var hernede, så ville vi dø. Ja. Og det er jo netop derfor vigtigt, og det er fordi vi slet ikke er her. Det er kun vores redskaber til livsoplevelsen, der er hernede. Og han siger det her, altså i introduktion for det tredje testamente, han siger også ved et rådsmøde, at i det tredje testamente, der kommer der en stor udvidet forklaring af jaret. Og hvor de her citater jo er meget færdige, så de citater omkring jaret er i virkeligheden, virker ikke særlig færdige. Det er jo alt det der omkring 0x, og stammer der hører om det. Mm-hmm. Og urbegær energien og sådan nogle ting. Ikke? Og hvis man ser de manuskriptsider, så er det altså meget ufærdigt. Ikke? Men det var i hvert fald, og det er jo derfor, han også skriver det her,
det der med, at der ikke er noget virkelig levende på det fysiske plan, det er, for det er en del af hans analyse af jeget. Så siger han, kristendommen i sin overjordiske grenkultur, fri for alt påført jordisk hedenskab, udgør den allerhøjeste visdommens over kærlighedens væremåde i selve Guds billede efter hans lignelse, hvilket igen vil sige, den livsoplevelse og væremåde Gud har bestemt for livets allerhøjeste åndelige sfære eller tilværelsesplaner, planers hjemhørende levende væsener. Derfor er alle disse væsener et med Gud. Kristendom er således sig selv, Guds hellige ånd, og det kan jo ikke være nogen overraskelse efter alt det andet, han har sagt om kristendom. Den vil besigne og gennemstrømme menneskene med livets allerhøjeste visdom og al kærlighedsinspiration. Når de er nået igennem mørkets passage og er blevet forvandlet fra djævelmentalitet til de færdige mennesker i Guds billede efter hans lignelse. Vi har et citat til, eller? Jeg tror også, det er det 12. Så er det det sidste. Nej, det går godt, at I var trætte at høre. Du ved, så er det samme, jeg siger. Jeg synes, det er interessant, at han siger det på så mange forskellige måder. Det er jo virkelig noget af det der kapitel, han understreger igen og igen og igen. Vi må her komme bort fra den forstenede overtro af kristendom og verdens frelse. Det er selve Guds bevidsthed. Det er det samme som den hellige ånd, eller fundamentet i den høje livstilstand, som vi allerede har nævnt, er det himmerigernes rige, som menneskene på det fysiske plan er i færd med at blive omdannet til, at blive beboere af eller hjemhørende i. Det var de 12 citater. Så tænker jeg, at det skal også med, at Martinus jo siger, at kristendommen er videnskaben om verdensalvet. Men i virkeligheden så tænker jeg, at videnskab om kristendom som videnskaben om verdensalvet er jo i virkeligheden forudsætningen for, at der kan komme kristendom. Kan I følge mig? Mm-hmm. Der skal først være en videnskab om verdensalvet, og den her får vi så her i slutningen af dyreriget, og så først her, når vi får kosmisk bevidsthed, så starter den virkelige kristendom. Det er der, hvor vi er nu, ikke? Hvor er vi? Lige der, hvor du sagde lige inde. Ja, jeg ved, jeg tror kun, jeg er her. Ja, ja. Det er med, ikke? Ja. Her ser Martinus til rådsmål, kristendom er selve verdensvidenskaben. Det er videnskab om verdensalvet, det er alt det, jeg fortæller om spiralen, kredsløb osv. Så Martinus' tredje testamente er videnskaben om verdensalvet. Og så siger han, kristendommen er i sig selv absolut ikke hverken overtro, magtesløshed eller indsigende. Men denne overtro vil blive ved med at florere, så længe det endnu ikke er blevet til virkelig kendskæring for menneskeheden, at kristendom ikke blot er vejen, sandheden og livet, men i sin helhed er selve verdensvidenskaben, er selve livsmysteriets løsning. Ja. Jo, så er det der med frelsen. Han siger det igen og igen. Jeg tror, jeg ved ikke helt, hvorfor han siger det. Men altså, for man tænker jo ikke, han mener det med det samme med frelse, som man gør i den traditionelle kristendom. Så det er jo tit, at Martinus han har en anden definition af begreberne, fordi han ikke kunne finde andre begreber, jeg ved ikke hvorfor. Men jeg slår det op i en ordbog, og frelse betyder på almindelig dansk, så betyder det at blive udfriet af synd, lidelse og død ved guddommelig indgriben, og den lykkefølelse, som den troende derved oplever. Og altså, som jeg forstår kristendom, så skal man tro på Jesus Kristus, så hvis man tror på Jesus Kristus, så kommer man i himmelrigets rige, og alle os, der ikke kan tro på Jesus Kristus på den måde, vi kommer så mindre helse stedet. Men det, man kan sige om det, det er jo meget passiv indstilling til livet. Det eneste, der kræves for at komme i himmelrigets rige, det er, at man skal kunne tro på Jesus Kristus. Ikke? Og det har selvfølgelig også, der har der selvfølgelig også været en debat i den danske folkekirke, om man ikke også kunne foretage sig nogle gode handlinger for at komme i himmelrigets rige. Og jeg læste et svar fra en præst til en læser, der spurgte ham, om man ikke også kunne gøre nogle gode handlinger. Og denne præst svarede, altså man kunne for eksempel give en syg et glas vand. Og det er i hvert fald ikke særlig ambitiøst, kan man sige. Som det er også den nemmeste. Det er også den nemmeste. Nu kommer jeg til at gøre lidt grin med det. Altså, ja. Det er jo nok ikke alle, der vil sige det på den måde. Men det er meget, altså det er, man skal tro, og hvis man tror, så kan man komme hjem og rejse. Ja? Det er det, der var pointen med det hele. Men det er selvfølgelig ikke det, som Martinus han forbinder med frelse. Kristendom er således som før om ikke verdens frelse, hvilket igen vil sige menneskenes omskabelse fra djævelbevidsthed til mennesket i Guds billede efter
hans lignelse. Denne forvandling udfører guddommen gennem væsenernes egen væremåde mod sig selv og deres omgivelser. Så det er jo hele, det er jo igen hele karmatanken af det, vi gør ved andre. Det kommer vi til at modtage igen, og på den måde kommer vi til at udvikle os. Og på den måde kan man sige, at hele frelsen er nydelsen af kundskabens træ i dyreriget, så det er en ordentlig omgang, den frelse, i modsætning til den traditionelle kristendomsudgave af det. Så det er hårdt arbejde at blive frelst. Ja. Det vil jeg sige, at når alt det der karma er blevet udvidet, så er man deroppe. Nej, hvad? Når alt karmaen er blevet udvidet, altså alt det, man har forvundt ondt for andre igennem planteriet og dyreriget og sådan noget, er blevet udvidet, fordi det kommer tilbage igen. Ja, ja. Så er man frelst. Ja, men her kommer begrebet syndernes forladelse jo også ind, og syndernes forladelse betyder jo heller ikke det, det gør i den traditionelle kristendom. Syndernes forladelse, det betyder, at altså, alle de dyr, vi har spist i den tid, vi har levet her på jordkloden, hvis man skulle gøre gengæld for alt det, så ville vi komme i en uendelig udvikling frem mod det rigtige menneske. Ikke? Så når man har lært, at man lader være med at spise kød og spise dyr og slå dyr ihjel, så får man syndernes forladelse. Det er det, vi har i symbolet til højre. For eksempel Hitler slog, var det 6-8 mennesker ihjel. Han skal jo ikke dø 6-8 millioner gange. Så hans følelse bliver udviklet, og så har vi symbolet der, syndernes forladelse. Mm-hmm. Ellers kunne livet jo ikke lade sig gøre. Man kan skade utrolig mange mennesker. Men omvendt, vi kan påvirke kærligt utrolig mange mennesker. Mm. Vi kan gå den anden vej en skøn dag. Mm. Og det er det, Martinus gjorde. Kærligheden, som breder sig som ringen i vandet. Og vi sidder her i dag. Jeg stod også lige og tænkte på Hitler, da jeg lige stillede spørgsmål. Der var også lige det med, at du sagde, at han gentager sig selv. Og det er flere gange, der er nogen, der har sagt, at han gentager både skriftligt og mundtligt. Men læg mærke til, at der er en lille variation hver gang. Og jeg har selv den teori, at det bliver efterhånden oversat til alverdens sprog. Og så må der ikke ske nogen misforståelser. Og det kan der næsten ikke. Når han bruger 3-4 linjer til det, vi andre måske bruger en halv linje til. Tror du ikke, det er det med oversættelser, han har tænkt også på? Eller på, at det skulle trænge ind? Jo, jo. Ja. Men det er også det, han siger. Det er beskrevet så mange gange på så mange forskellige måder, man ikke kan, at det bliver ubrydeligt på en eller anden måde. Ikke? Ja. Det er fuldstændig, jeg har heller ikke noget mod gentagelserne. Jeg siger bare, at det der med frelsen, det gentager han rigtig mange gange. Ja. Det var det, jeg mente. Ja. Selvfølgelig er det fint, at han gentager sig selv. Ja, ja, ja. For det er gjort. Jens, har du spørgetime bagefter, eller? Nej, vi kan sagtens spørge nu. Hanne? Ja, så går og fundamentalistiske i Luthers missionsforening, hvor jeg var meget aktiv i en hel del år, at på et tidspunkt, hvis jeg ville være medarbejder, så skulle jeg sværge, at jeg ejede og rummede frelsesvidsthed. Vidshed om Jesus, ikke? Det var også troen på Frelses vidshed. Og så var jeg nødt til at forlade etablissementet, for det kunne jeg ikke klare. Yes? Jamen, jeg kunne godt tænke mig, hvis du kunne præcisere en lille smule, hvad du mener med, altså, eller hvor du mener, at Martinus, at du siger, at det er en udvidet forklaring, også? Og det kan jeg sagtens følge dig i, ikke også? Men er det en anderledes forklaring, eller er det bare en præcisering af en forklaring, der hele tiden er digt, og hvordan ser du på det? Jamen, det kan godt være, at det er en præcisering. Det kan godt være, at det er en opstramning af sandheden at kalde det Martinus' udvidet forklaring på kristendommen. Men altså, jeg har ikke kunnet finde... Nej, det var mere for det. Det var mere din egen holdning. Ja, jeg kan ikke... Altså, nu giver inden jeg i sidste weekend, der giver i går og forgårs, der giver alle citaterne ved rådsreferaterne igennem. Jeg har taget nogle af dem med. Fordi at jeg tænkte, at han måtte også sige... Jeg synes bare, det er det eneste, at han så direkte siger, at kristendommen er livets højeste bevidsthedstilstand. Og det har jeg ikke kunne finde andre steder. Men det er et godt spørgsmål, det er, og det er... Men det er nok rigtigt, men altså man kan sige, at fordi man kunne sige, at tidligere, eller det kunne man måske, når man læser Martinus' forfatterskab, så kunne man måske få den oplevelse, at kristendommen er en vej til den sande tilværelse, ikke?
Ja, men hvor, han så, hvor han så skriver her, altså hvor det så bliver præciseret, at det ikke bare vejen, det er, eller det er selve den sande tilværelse. Jamen det er endemålet, jo. Ja, det er endemålet. Det er, men, ja. Men så kan man sige, at det hænger også godt sammen med, at, man, at, at de væsener, der er i Guds primære bevidsthed, det er Kristus væsener. Så det, at det er Kristus væsener, det er jo også fordi, ja, altså på den måde hænger det, giver det god mening. Men jeg, altså jeg synes, han her går fra at tale om kristendommen som vejen, ja, til at det er endemålet. Ja. Altså der er jo faktisk ikke kristendom hernede. Det kan vi vende tilbage til efter. Ja. Altså i princippet er der jo ikke kristendom hernede, fordi vi har jo ikke kosmisk bevidsthed. Så man definerer det her. Så hvis jeg lige må knytte endnu en kommentar, ja, ja, som også passer fint med det, du siger, også i henhold til præsten. Ikke også? Altså, det kan man sige, når i det øjeblik, man beskæftiger sig med de her ting, ikke? Med Martinus' verdensbillede, det er jo også en stor pædagogisk udfordring, selv at forklare mennesker, der interesserer sig for det her for mange år, at kristendommen er noget andet, end det vi normalt forstår ved kristendommen. Ja. Mm-hmm. Fordi der ligger rigtig mange misforståelser gemt der, ikke også? Altså når man siger kristendom, så forbinder folk det, og selv Martinus interesserede med kirkekristendommen, ikke? Og så tager de afstand og siger, at Martinus er måske ikke rigtig, ligesom lægger afstand til, at det skulle være kristendom, ikke? Men hvor den her præcisering jo en gang for alle står fast med syvtommersøm, jo, det er kristendom, ikke? Når han siger, jeg synes, at det er enighed med citatet, hvor han siger, at kristendom er verdensalles eksistensbase, så kan kristendom ikke være vejen dertil. Så må det være selve eksistensbasen for verdensalles. Der er to i pakken. Ja, ja, ja. Vældig lidt, at der er lige Bob og Ingemar og Yes. Hvem er det? Hvem skal jeg? Vil du først? Jamen, det er lige relateret til det her. Har du noget? Hurtigt. Fordi jeg hørte, du sagde Jens, herr Lensby. Du sagde jo, at kristendommen er lige med en bevidsthedstilstand. Er det ikke rigtigt? Mm-hmm. Det hørte jeg dig sige. Mm-hmm. Det vil sige, at stjernen repræsenterer kosmisk bevidsthed, altså det, at man er dagsbevidsthed, og man er et med Gud. Det vil sige, at det er jo slags et med Gud-tid. Mm. Mm. Sådan som Martinus forstår det. Det, der bliver forvirret, det er, hvis man snakker om kristendom i den almindelige folkekirkelige sammenhæng, som vi er vant til at bruge ordet kristendom. Så det betyder ikke det samme som den Martinus-definition, som er, det er en bevidsthedstilstand. Ikke? Mm. Enig? Jeg kan jo sige kort, bare lige for at Martinus kalder om den kirkelige kristendom og den dogmatiske kristendom. Ja. Så kan man sige, at det du taler om der, det er den rigtige kristendom. Mm-hmm. Den virkelige kristendom, det er en bevidsthedstilstand. Ja. Hvis man skal sige det kort. Ja. Ja. Det skal man bruge. Før Ingemar? Ja. Jo, jeg tænkte, Jesus sagde jo ifølge Bibelen. Kan du ikke stå op, fordi der er nogen, der ikke kan stå op? Jesus sagde ifølge Bibelen, at jeg er vejen, sandheden og livet. Mm, ja. Så kristendommen er jo på en gang vejen. Ja, selvfølgelig. Mm. Altså moralen, den fuldkomlige moralen, som skal læres. Ja. Og så er det vejen, sandheden, det vil sige den højeste viden. Mm. Og det er også livet, det primære livet. Mm. Altså. Så Jesus visste jo det godt. Og om man nu tænker på den udtalelse af Jesus, så er jo det på en gang vejen fremover, mm-hmm, og også målet. Mm-hmm. Ikke kun målet, men også kristendommen som den fuldkommelige verdensmoral. Mm. Yes, jo, det er det, for at få alt. Jo, tak. For på andet med, du ved, på jorden, kunne man kalde det også den anden Koran? Hvorfor, det kunne man jo godt forestille sig. Det vender jeg tilbage til efter aftensmad. Nå, på den måde, ja. Det er den. Ja. Elise? Ja. Jamen, det der med, at den primære bevidsthed, den omkranser hele verdensalden, ja, altså også den sekundære bevidsthed. Ja. Hvordan kunne man se det for sig i praksis? Altså, vi er nu i den sekundære bevidsthed. Vil det så sige, at den primære bevidsthed gennemsyrer den her virkelighed også? Altså, den, som strøje. Men vi er bare ikke på frekvens med den lige her i vores... Okay. Yes, Arvor. Ja. Til det kan man måske også tilføje, at netop at hele skæbneregulering sker jo også på baggrund af
styrelse fra den primære bevidsthed. Ja. Så den måde jorden udvikler sig på, og hvem der bliver indsat af regeringer, og hvem der bliver udsat for hvilke uheld på hvilke tidspunkter, alt det er jo i virkeligheden styret af noget bagvedliggende, som er ind med den primære bevidsthed. Så på den måde kan man se, at vi er indlejret, ikke? Og at netop også, at når vi engang evner at regne det hele detaljeret ud, så kan vi se, at alt har været til alles bedste, ikke? Ja. Sådan som det er sket, selvom vi ikke oplever det sådan. Ja, med udgangspunkt i den primære bevidsthed. Præcis, ja. Jeg læste noget, Per Brugs skrev om det der med, fordi man, altså, og det er jo sådan en sekundær kilde. Men altså, han skrev, det her Martinus talte om, det var derude på Hermitageslætten, der var der en åndelig by, ikke? Mm. Og så spørger Per Brugs til det der, ikke? Og der siger Martinus, at vi er meget tæt på hinanden i virkeligheden. Altså den åndelige og den, og den fysiske verden. Altså det opleves ikke sådan for os, men... Nej. Der er to hernede på bagerste række. Jes Arborg, så er jeg ikke noget for dem. Hvor? Nå, hvem var der glemt? Hvad tror man over derovre? Ja, men det er lige kort relateret til, hvad han har sagt, jeg ved ikke. Det er jo fordi, vi har de der fem sanser, som, hvor vi er dagsbevidst, og vi har vores dagsbevidsthed på tyngdenemmet. Så de der fem sanser, fysiske sanser, overdøver hele tiden det indre intuitionslæme input, vi får. Vi har jo lidt, den er jo kommet ud af latensstadiet, ikke? Så der er jo, han siger, ligesom vi er svøbt i den der materie, så vi kan slet ikke se indad. Vi kan ikke se det kosmiske af indad. Det er det indre, som jeg også læste der i teksten, ikke? Her lige for en time siden. Det var en indre oplevelse. Det er jo lukket øjne, du lukker ørerne, du lukker alle de fem sanser, så oplever du stadigvæk noget. Fordi det er ikke dit fysiske læme, altså tyngdelæme, du oplever med. Du oplever med intuitionslæme, eller følelseslæme, eller noget andet. Intelligenslæme, ikke? Kombination af dem, ikke? Det er jo ikke... Okay. Ja, ringe mig først, eller... Det, jeg vil sige, det er jo mere sådan en... måske lidt en stor tanke, men altså, jeg tror, vi går ind i en fase på jorden, hvor altså, der sker den her opvågning, og der tror jeg faktisk også, at det, der også sker i den, det er selvfølgelig, eller det er jo, at flere mennesker også får, altså intuitionen bliver vagt, og dermed vil der også blive større evne til, at vi kan arbejde bevidst, meget mere bevidst, end vi gør i dag, sammen med det forsyn, der befinder sig på det andet plan. Altså det samarbejde, det er i hvert fald min opfattelse, at det vil på sigt, vil det komme til at blive meget mere bevidstgjort, end det er i dag. Nej, jeg har en helt andet spørgsmål, for jeg er lidt nysgerrig. Du studerer jo rådspapiret. Mm. Hvor langt er du kommet? Jeg har læst mange gange. Har du læst hele? Ja. Fra pæren til pæren? Ja. Nå. Men jeg synes, man får, man kan godt efterhånden begynde at søge det, men jeg synes, at hvis man læser det hele, så får man en helt anden indblik i, hvad der foregår, fordi det skifter mellem altså hvordan Martinus sag skal organiseres, eller de strukturdrøfterne, og så alle mulige, i virkeligheden, undervisning af rådsmedlemmerne i forskellige kosmiske ting. Yeah. Og det, han særligt underviser dem i, det er jo i virkeligheden kristendom. Ja, for jeg føler, at jeg måtte gå i gang og studere det her. Mm. Jeg har aldrig nogensinde læst det hele. Jeg har kun læst stykkevis. Men det er jo mange, mange sider. Men det er spændende. Ja. Ja. Jens, apropos rådsreferater. Margrethe Helbert og mig var jo inde og have møde med Willy og de der to andre rådsmedlemmer. Og så siger vi, så siger Helbert, de der rådsreferater, så vil vi godt snakke om, så siger Willy, det er slet ikke rådsreferater, de har slet ikke nogen stor betydning. De er bare notater. De rigtige referater, det er beslutningsreferaterne, der blev taget ugen efter. Hvad siger du til den påstand? Ja. Det er noget, de er efter. Det er jo fordi, at vi har brugt de der rådsreferater. Den lyder, som om vi er imod. Det holder. Vi har jo studeret, mange af os har studeret de der rådsreferater, så har vi, er det jo blevet meget tydeligt for os at se, hvad Martinus ønskede for sin sag, med den struktur, han ønskede udviklet. Før vi gjorde det, der hed det også rådsreferater på Kognitivs Institut, men så efter vi kom med alle de analyser af, hvordan de havde varetaget sagen, så begyndte de lige pludselig at nedtone de der rådsreferater. Så det er noget, de har gjort, efter der er kommet kritik af, at de ikke følger dem. Så, og det her protokol, det har man ikke adgang til. Nej. Det er ikke noget, som kan... Men det er også rådsreferaterne, der er det mest interessante. Hellebæk spurgte Ville, må vi se de der? Nej, de er hemmelige, sagde Ville.
Og det var han meget glad for at sige. Så de er hemmelige. Ja, de er hemmelige. Så essensen, det vi egentlig bliver fortalt på det møde for 2-3 måneder siden, det er, at rotorapparaterne, som fylder 5 ringbind af den her tykkelse, de er ret store, ikke? Men der er det faktisk nogle beslutningsreparater, hvor man lige skriver essensen ned af det, man ikke virkelig besluttede. Så det andet, han sagde direkte, at de har ikke nogen større betydning. Det er nærmest, han bagatelliserede med et ord, som hed, hvad pågår det? Han kaldte det notater eller sådan noget lignende. Ja. Men Jan, altså det er... Jeg vil godt høre din mening. Ja, men altså disse rådsreparater og citaterne fra disse rådsreparater er jo selv blevet dannet grundlaget for deres egen samarbejdsstruktur. Så den måde, de har sat det sammen på, det kan vi så diskutere meget længe, men det er jo vigtigt, at de har selv brugt rådsreferaterne til at danne deres egen samarbejdsstruktur. Så det er jo først efter, at vi begyndte at kritisere dem, eller nogle af os, for at ikke følge Martinus, at de begynder at nedtone betydningen af dem. For de har jo selv dannet deres egen samarbejdsstruktur, bare for at have rådsreferaterne. Ja, det man også skal sige, det er jo, at når, altså Martinus, det var det, han sagde med Lud, da han talte om, hvad det tredje testamente var, at han definerede det tredje testamente, ikke? Der sagde Martinus jo, at det var alle de notater, altså også de notater, han havde gjort sig undervejs, ikke? Og det, han havde sagt. Altså, så man kan sige, at ret beset, så er Martinus' udtalelser i forbindelse med rådsreferaterne, det er jo egentlig en del af det tredje testamente. Men så vil det selvfølgelig være opmærksom på, at Martinus skal udtale sig mindre analytisk i forhold til sin kosmiske bevidsthed til rådsreferaterne, men der er meget af det, der tager direkte udgangspunkt i analyserne, ikke? Og man kan jo, når man sidder og læser det, jeg mener, det, hvorvidt rådsreferaterne er en valid og relevant kilde, må jeg afhænge af deres indhold. Og hvis indholdet er båret den kosmiske bevidsthed og båret af kosmiske analyser, jamen så er det jo det, det er. Og så kan man jo ikke, affærdige det. Der findes jo et, nu havde du det der citat om, hvad der er med det tredje, men der findes et endnu mere kategorisk citat, hvor han siger, at hver en sætning, jeg har skrevet, noget af den stil, er det der tredje testament. Ja. Okay. Jeg tror aldrig nogensinde, han har sagt et forkert ord ifølge de der referater. Han har ikke siddet og suddet og kommet til et andet resultat, da de skulle skrive det længe efter. Altså, han var kontant og sandhed hele vejen, og alt hvad han har skrevet, jeg har aldrig en eneste gang fundet en bare lille ting, som var en modsætning til noget andet. Jeg tænkte, hvorfor skriver han det? Okay. Så jeg tror, det har været perfekt. Vi må gerne se de rådsreferater. Han har ikke sagt noget forkert. Ingeborg? Jo, jeg tænkte på, at det var jo en god ven til mig, som oversatte det her, den samarbetsstruktur boen, alltså den rådesbo till svensk, och han var ju mycket imponerad det här, men det är ju inte kun Martinus, för det första är det inte kun Martinus citater, för det är ju också rådets odypningar och förtolkningar. Så det är inte kun Martinus, alltså för exempel han talar, det står nog om ekonomi. Och så står det också någonting att ja, så säger Martinus, men vi lever i denna världen så vi är nöjda till att, alltså så vidare. Så det är det ena. Och det andra, alltså det är ju ett ovalg. Så man har ju valt det citatet som pajer i en rättning som man gärna vill ha det till. För en viss politik. Men denna mannen som översatte, han menar, ja, samarbetsstruktur boen, alltså boen, inte rådspapiren, borde höra till det tredje testamentet. Men så är det inte rådspapiren, utan det är deras ordvalg. Och jag vet gott att de hade studiegrupper här i Klint, när den kom ord. Och de menade att ja, nu blir alla konflikter löste här, för nu har vi denne, det är alltså grundläget för någon världsmoral, och alla vill komma till att förstå det riktiga här. Och så hade man studiegrupper i flera år på samarbetsstruktur på orden, alltså inte på rådspapir. Alltså vill jag inte gå vidare, eller så är det inte för något att spisa, nej. Okej. Vi går videre. Hvad vil du sige? Jeg vil bare sige ganske kort. I 2007, da jeg stod inde på instituttet, efter vi havde lavet 100 udstillinger, så skulle jeg have nogle... der fik jeg jo, eller lånte, eller fik i kommission bøgerne. Og så en af hver, så vi kunne se udstillingen på messer.
Så fik jeg 10 sæt af strukturbogen, så siger jeg til Vejrav Grunderføjer, 10 af dem. Det er en meget vigtig bog. Man fokuserede i 2007 for kraftigt på bøgerne, så det skulle have 10 af dem, men alle de andre kunne bare en af hver. Så man troede faktisk, at den hellige grav var velbevaret, den der strukturbog kom ud, den anden reviderede version, den med grønt afslag, for den kommentar. Man har haft overfokus på den, og den var jo meget, den var jo ikke fuldkommen. Jo. Der stod jo blandt andet, at hver gang jeg brugte et symbol, så skulle jeg betale 255 kroner. Og så gangede jeg det med 44 symboler gange 20 udstillinger, hvor jeg sagde, skal jeg stikke dig en check på 42.000 om året? Det kunne han ikke så svare på, for man har puttet det menneskelige ind i strukturen jo. Og så jeg siger, er det det, der er meningen? Så de vidste faktisk ikke, hvad de selv havde skrevet. Det var ikke Martinus, der havde bedt om 255 kroner. Det var rådet. Ja. Og i begrundelsen for det, at jeg blev udelukket som underviser, og oversætte gruppen. Så en av begrundelsen var det at du ikke følgt det som står i strukturbogen. Præcis. Mm. Det er logikken. Men du skal nok gå videre, hvis vi skal nå. Der er ikke så meget spændende. Det er meget, meget at have et skud til at gå op og sådan noget. Og du har også en anden time i aften. Plus aftenunderholden kan du også gå ind i. Ja. Skal jeg synge eller hvad? Ja. Ja. Synge. Karaoke eller sådan noget. Ja. Så er stedet hurtigt tømt. Nej, så skulle den først. Nå, okay. Så synger vi lang. Han bruger jo, det er jo langt, altså når man tænker på, at vi kommer derfra, som Bob også var inde på, at folk opfatter det som religion, så bruger han jo nogle helt andre ord om kristendom. Ikke? Han kalder det en livsepoke, og det er jo selvfølgelig epoken i Guds primære bevidsthed. Det er vores allesammen hjemsted. Det er så lidt ærgerligt, at vi ikke er hjemme, os der er her, men det må vi jo lære at leve med. En livstilstand, det er selvfølgelig en livsoplevelse, og det er i høj grad en bevidsthedstilstand, og det er en væremåde, det er et kærlighedens væremåde. Og det er jo noget, der udvikles gennem vores rejse, gennem dyreriget og nydelse af kundskabens træ. Og så var det det, jeg spurgte til, her i weekenden, så tog jeg simpelthen og gennemplørede rådskabaterne for at finde ud af, han omtaler Kristus og Kristusbevidsthed og en ting til. Cirka 300 gange ved de her rådsmøder. Og det jeg gerne vil finde ud af, det var, fordi det rådsmøderne er jo samme periode, som han skrev i Torationsmålet 3. testamentet, så jeg tænkte jo, at han havde udtalt sig på nøjagtigt den her måde ved rådsmøderne, men det kan jeg simpelthen ikke finde. Altså det er sådan indirekte, det er nøjagtigt det samme. Han taler om Guds rige, han taler om himmeriges rige og den slags ting, og Kristusvæsener og Guds primære bevidsthed, men han siger ikke, at kristendommen er kosmisk bevidsthed. Han siger for eksempel her, og når man så tænker sig væsener, der er på højde med Kristus, de danner altså det rige, som Kristus kalder Guds rige eller himmels rige. Det er ikke et fugtrige, eller noget fantastisk, religiøst, fanatisk. Det er en virkelig realitet. Det er det Guds rige hjemsted for Kristusvæsener, altså folk, der har kosmisk bevidsthed. Og den del, hvor Kristusvæsenet er, det er det, jeg kalder Guds primære bevidsthed. Det er der, Gud tænker og skaber hele verdenssættet. Og så siger han, 3.000 år skal jorden have for at blive en kristen verden. Dermed siger han jo også, at vi ikke er en kristen verden lige nu, selvom vi jo selvfølgelig kalder os en kristen kultur. Men den rigtige kristne verden, det kommer først om 3.000 år, hvor vi de fleste af os har kosmisk bevidsthed. Så har jeg bare, det er bare sammenfatningen af de citater, jeg har citeret fra Martinus. Altså kristendommen, det er Guds primære bevidsthed. Det er det videnskab om verdensalt, når det er Guds primære bevidsthed, er det selvfølgelig også Guds ånd, eller den hellige ånd. Og det er en evig selvstændig betydelse, fordi vi hernede har Guds singulære bevidsthed. Og det er at være et med Gud, det vil sige kosmisk bevidsthed. Når man har kosmisk bevidsthed, har man selvfølgelig den allerhøjeste oplevelses- og skabelsestilstand. Og hermed bliver det også klart, at kristendommen er en udviklingsgrad, fordi man ikke altid har det. Og det er selvfølgelig humanitet, og det er kombinationen af Guds almægtighed, af visdom og af kærlighed. Og det er det paradis eller himmelens rige, vi alle sammen længes efter. Og dermed bliver det også klart, at kristendommen er verdens alles eksistensbasis. For uden Guds primære bevidsthed, der var der ikke noget ansat. Hvad siger du? Jamen, jeg
får den tanke i forhold til den her Kristusbevidsthed, det er, at Jesus fik jo Kristusbevidsthed ved sin dåb. Nej. Altså, ligesom... Johannes. Ja, og ligesom Martinus fik det, da han ligesom blev Kristus, også som 30-årig. Ja, ja. Så det vi skal opleve, det er også, at vi får en form for Kristusbevidsthed, eller ikke kun en form, vi får Kristusbevidstheden ind i os, når Kristus genkomst kommer til jorden, så det er hver enkelt af os. Præcis. Hvis jeg skal forstå det rigtigt. Præcis. Tak. Enig. Jesus han fik kosmisk bevidsthed på et bjerg. Jeg har været der, jeg kan bare ikke huske, hvad det hedder. Forklaret. Ja, det er rigtigt. Ja. Men der skal efter han definerer rundt til 40 tynde med dage. Ja, det. Ja. Den kan godt lidt med den der by. Okay. Kort spørgsmål. Er de ting i teksten, du havde fremhævet før, var det din fremhævning? Det er det, jeg skulle have sagt. Det er min fremhævning. Fint nok. Okay. Det er min fremhævning. Ja. Det er ligesom for at sætte fokus på alle de forskellige ting. Ikke? For ja. Der var simpelthen så mange citater, så jeg tænkte. Elise. Ja. Jeg kommer til at tænke på, at Jes Bertelsen har skrevet en bog, der hedder Kristusprocessen. Ja. Og det er meget sjovt, altså, når vi snakker om, har vi kristendom nu? Der kan man altså, altså hans indspark er, at det, der er sket siden Kristus var her, og til nu, og sikkert også noget frem i tiden, at det kalder han Kristusprocessen, altså hvor vi prøver at forstå det og indoptage det. Ja. Så, ja, så kan det vel så blive til kristendom på et tidspunkt. Ja, ja. Ikke? Præcis. Jeg kender ret bogen. Ja, den er meget fin, altså. Ja. Der gik en engel gennem stuen. Jeg tror, vi klapper af dig. Så husk, at der er op og tager for om en halv time kl. 17 er der aftensmad. Fordi det er 12, eller hvor mange der vil med deroppe. Ikke?